Patrick, efter en god sejr over Brøndby hedder det nu Esbjerg away, med en helt anden opgave, end der venter os. Ja, det gør det selvfølgelig. Det er klart, at Brøndby hjemme med masse tilskuer, og ja, der er nogle andre ting, der spiller ind, og det bliver vigtigt, at vi finder det samme frem, som vi gjorde mod Brøndby. Løbe de ekstra meter for hinanden, tage vores returløb, have masse energi og lyst til at spille fodbold. Og det er vigtigt, at vi også kan spille den slags kampe, fordi hvis vi gerne vil lægge det op, hvor vi synes, vi hører til, så er det vigtigt, at vi går til hver kamp på samme måde. Om det er Brøndby hjemme, eller om det er Esbjerg ude, det betyder sådan set ikke noget. Det er 3 point, det gælder, og det gælder også på søndag. Det bliver en hård fight igen, tror jeg. Måske ikke så kønt i starten, men den kamp skal vi også kunne spille. Det synes jeg også, vi har været gode til. Så for mig personligt gælder det om at være stærk i kroppen, og kunne holde fast i bolden, og få mine medspillere med op på banen, så vi kan kreere noget offensivt, og så ja, være inde i feltet, hvor jeg synes, jeg er rigtig farligt. Har sejren over Brøndby givet et ekstra rygstød her i ugen frem mod Esbjerg-kampen? Nej, selvfølgelig er det dejligt at vinde kampe, men jeg synes egentlig, at det vi har været gode til, det er at bevare fødderne solidt plantet på jorden og være ydmyge og stadig arbejde hårdt. Jeg føler ikke rigtig ved at kunne mærke forskel på, om vi har vundet 3 kampe i træk, eller om vi har tabt nogle kampe. Så stemningen har været rigtig god hele vejen igennem, og det tror jeg er en fordel for os, at som jeg siger tidligere, at Aarhus er en sjov by, og der er meget hype, når det begynder at gå godt. Og der tror jeg, det er vigtigt for os spillere og træner og dem rundt omkring holdet, at vi ligesom bevarer roen. Og vi ved, at der er lang tid til sæsonen er færdig, og der er lang tid til der mange kampe før, at vores delmål om top 6 bliver forhåbentlig opnået. Så det gælder om at tage en kamp ad gangen og være fokuseret hver gang. Du selv har fundet målformen for tiden. Er det bare en fornøjelse at være Patrick Mortensen PC? Ja, det er klart, det er, som angriber lever det for at score mål. Men jeg synes jo også, at jeg gør mange andre gode ting på banen, og jeg synes, jeg udvikler mig hele tiden. Og som gode sparringspartner i A og Helle, jeg synes, vi presser hinanden hver dag, og lige nu er det mig, der spiller, og det nyder jeg selvfølgelig. Og det er jo bare fedt at kunne hjælpe holdet på den måde og lave mål, og så var der en sjældent assist forleden, og det var også dejligt. Så du glæder dig bare til, at det bliver søndag? Ja, det gør jeg. Det er lige meget, om vi har vundet eller tabt. Jeg glæder mig altid til at spille kampen.